God dag alle sammen. Klokken den er 20 over 12. Det er lørdag den... Hvad er det der? Den 20. Lørdag den 20. Vi går lidt ned i en skov. Det hedder vores moder. Og vi er lige på vej ned til en skrand, hvor vi skal tage nogle billeder. Millebror skal tage nogle billeder. Af mig. Kelco Productions, you know. Og han har faktisk ramt 100 subs. Tillykke. Tak. Og jeg har 390 måske, eller sådan noget. 390, snart 400. Og så har jeg snart været på YouTube i et år. Den 7. juli har jeg været på YouTube i et år. Så der skal nok lige lave en special, så det skal du måske hjælpe mig med. Ja. Det var pisse fedt. Men jeg vil lige på vej ned til en skrand for at tage nogle billeder. Nej. Her har vi boet for en 6-7 år siden. Lige derinde. Lige der med mig. Nu bor vi. Sorry. Bøgevej. Her har vi boet for lang tid siden, da vi boede på Lolland. Vi bor i København. Helt anderledes. Klokken er nu, og I shit you not. Klokken er 2, og jeg har ikke spist endnu. Jeg vågnede klokken, hvad fanden var den, 11:30 eller sådan noget. Sådan rigtig, rigtig sent, nu gik jeg også i seng. Men klokken er 2 nu, og jeg skal lige til at spise det, der nok måske kommer til at være den første del af min morgenmad. Det kommer nok an på, hvor midt jeg bliver. Men første del, det er i hvert fald de her 4 stykker toast og en banan. Og så er det den her hele Dagmar-tærte, fordi jeg er rigtig ulækker. Og så tror jeg faktisk lige, at vi skal ud og hente den i køleskabet hurtigt. Lillebror han skal til lagen, så han går derud. Men ja, skal vi have min kakao på min mor. Det var det første lige. Nu skal jeg jo spise en forholdsvis meget på meget kort tid, hvis jeg skal nok på alle mine kalorier. Lidt senere der spiser jeg måske noget æg for at få noget mere protein. Og så til aften så skal jeg have noget kylling, noget pasta, så der får jeg også en masse protein. Så jeg håber i hvert fald, at jeg får nok protein gennem dagen. Og så har noget proteinpulver derovre, som pulver. Så måske laver til noget protein french toast eller et eller andet mærkeligt senere. Så jeg skal i hvert fald nok komme op på min protein. Det er et internet dog. Kun 232 minutter tilbage til en 6 minutter video. Hvor kæft, jeg er dårlig. Ej, jeg er meget dårlig. Så er vi lige på vej ned i Brugsen hurtigt for at købe noget dessert. Klokken den er 7:45, okay, tror jeg. Jeg kom til at træne min normale sådan, sko her i fredags. Da jeg skulle træne noget arme. Så de var ret svedige, så dem kunne jeg ikke tage på senere, da jeg skulle ind til min mor. Så nu tager jeg nogle sko på, jeg ikke har så på så tit, som ikke er sådan gået helt ind endnu. Så jeg har fået en vabel på begge fødder nu. Vi kan gøre pænt ondt. Vi skal bare gås væk, I guess. Men ja, vi er lige på vej ned i brusen. Det er sådan rigtig tæt på. Jeg tror, det tager sådan 3 minutter at gå derned. Kan jeg jo se mig. Går vi lige bare lidt. Så ja. Så jeg finder lige ud af, hvad jeg ender med at købe. Til dessert. Ja. Køb jer. Disse bolcher. Så en liter kakao for at få noget ekstra protein. På sekunder. Det er mega godt, de her bolcher. Jeg føler lige, jeg craver lige nogle bolcher, så senere. De her. Der er sådan 4 forskellige. Der er sådan blå, lilla, rød, sort og gul og alt muligt mærkeligt. Og det smager pissegodt. Det er nok min yndlingsbolcher der. Sammen med smadret tænderne, fuldt den. Og jeg glemte vores tænder i dag, det er lidt noget.
Men det vil jeg være senere, selvfølgelig. Det gjorde også ikke aftes, men jeg skal huske at børste tænder. Man kan faktisk drikke forholdsvis meget sodavand og spise mange bolcher, hvis man bare børster tænderne 2 gange om dagen. Nogle gange børster jeg tænderne 3 gange om dagen. Hvis jeg føler, at jeg har mine tænder føles lidt mærkeligt, så børster jeg dem enten uden tandpasta eller med meget lidt tandpasta, bare lige for at friske mit shit op. Ja, lille hurtigt tip fra mig. God dag sammen. Jeg står lige her på mit værelse hos min mor. Jeg pakker lige det. Sådan. Skal jeg gøre det bedre? Ja. Så jeg pakker det sidste, jeg skal have med hjem. Jeg er nødt til at pakke sådan alle de ting, jeg tog med nu, herover jeg skal i fitten. Fordi jeg skal være der, indtil vi skal have vores tog. Fordi fitten ligger rigtig tæt på den togstation. Vi tager toget fra. Så klokken er 11:01, og jeg skal være der til lidt over 5. Men jeg skal også i bad. Jeg skal træne bryst og triceps. Det er ikke den længste træning, men jeg skal nok få tid til at gå. Og skal altså bare chill udenfor. Eller jeg kan tage min tid med det der bad der, så jeg skal sådan skynde mig rigtig meget. Så det er meget fedt. Men det tager alligevel 20 minutter at køre det ned, så det er først i hvert fald. Jeg måske færdig kl. 2:30. Så er det ikke kl. 2, og så er det lige pludselig kun 3 timer. Så det passer måske meget godt med, hvor lang tid jeg egentlig bruger på at træne. Jeg tror, jeg tager den her på derhen, og så skal jeg have mit træningstøj på. Så har mit træningstøj på derhen, og så skifter jeg til normalt tøj, når jeg har været i bad. Så ja, det bliver bare min old school Christian Guzman t-shirt, Gymshark hoodie og mine skivende bukser, fordi så var ikke. Men jeg skal lige se, om jeg kan. Sådan der. Så er min shorts her, som gider jeg ikke træne i. For jeg har ikke nogen sko med, så jeg har det lidt koldt. Jeg begynder godt at kunne lide at træne i sko. Mest fordi jeg har det sådan en smule varmere. Den holder mig på en måde varm, så jeg ikke skal gå med strømpesokker på et forholdsvis koldt gulv. Så hvis jeg køler mig lidt ned, og så føler jeg begynder at fryse, hvis der ikke er særlig varmt deroppe. Nu har jeg godt nok ikke sko med i dag. Den her weekend. Fordi jeg kommer til at træne i mine normale sko. I fredags, hvornår? Ja. Kommer til at træne i mine normale sko, fordi jeg tog bare et par sko på, og så glemte jeg at tage dem af. Så kommer jeg til at træne i mine normale sko. Ja. Jeg skal lige pakke det sidste. Min computer. Forlagt det hele. Børste tænder. Sådan nogle skille ting. Det er godt. Og så skal jeg nok få filmet en masse. Nu skal jeg træne i Nykøbing i dag, så ja. Your path.
lidt sur på telefonen, jeg kunne godt lige få sådan en. Det er en one-legged leg curl, standing leg curl, som I ser lige der. Den er sindssyg. Jeg har lige prøvet den, bare lige for at prøve den. Du får det sygeste squeeze, det er fuldstændig sindssygt. Bare fokusere. Så er vi lige på vej ned i Fakta, sammen med min lillebror. The bro. Oh yeah. Up chest. Nej. Jeg skal lige finde noget sådan her. Vi er lige på vej ned i Fakta for at købe noget aftensmål. Klokken den er 9:30, tror jeg. Så skal vi ikke aften? Jeg skal have aftensmål. Jeg tror, jeg skal have noget skyr og noget kakao eller noget. Med masser af protein, for det har ikke fået så meget i dag. Så ja, de fik pizza. Jeg havde ikke rigtig lyst til pizza, fordi der er ikke så meget protein i det. Bare en masse fedt. Så lige nu er det svært for mig, det at få protein. Så det er det, jeg fokuserer på. Få rigtig, rigtig meget. Så spiser jeg et eller andet med et højt antal kalorier, bare for at få min kalorie, når jeg har ramt min protein. Men jeg vil lige på vej ned i Fakta. Jeg vil... Hvad skal du have noget? Eller skal du bare med? Jeg skal have frokost. Han skal have frokost. Han skal sikkert have noget kage eller sådan noget. Mm. Ja, jeg vidste. Hvis der er der tilbage. Ja, det er sikkert så aftensmaden blev en af de der kilo lasagne.